Når man sejler langs de nye havnearealer, vil man fra her kunne se strandbaren i Aarhus Havn. Det er en fantastisk oase af liv, sol og sommer midt i det ellers noget kaotiske havneområde. Lækker musik flyder ud af højtalerne, folk slænger sig i en fatboy, fuldstændig som på en strand i Californien. Det er blandt andet grundejerne på de nye bynære havnearealer, som har etableret dette areal. Strandbaren ligger ude ved Lighthouse-promenaden. Det er jo dejligt, at, at den her nye bydel er blevet åben for oceanerne. Sådan at masser af familier og unge mennesker, voksne, tager ud og bruger deres fritid i et super smukt område. Nu kan man så sige, at strandbaren, er det noget midlertidigt, eller er det noget, der vil være en del af den nye bydel? Strandbaren har noget midlertidigt over sig. Også ved det, at vi kan flytte den efter behov, når byggerierne popper op, og vi ligger i vejen for det. Men jeg tror da, at strandbaren som idé og som sted, man kan slappe af og nyde hinanden og en god cocktail, at den er kommet for at blive. Hvordan kom ideen til at lave sådan en strand herude i det nye havneareal? Den opstod i samarbejde med Grundejerforeningen og ønskede med kommunen fra kommunens side om at udvikle området, sådan at kommende beboere skulle opleve det helt fantastiske lys derude. Vi havde en god episode for nylig, hvor der kom et hold ned fra Skagen. Jamen, lyset herude, det er jo lige så fedt som på Skagen. Og det skyldes jo nok, at der er vand på tre sider, og det ligger som det ene sted i byen, hvor man både har bugten og skoven og lystbådehavnen som en del af det view, man sidder og kigger ud over. Så er der det rent sportslige, fordi jeg kan se, at det dyrkes en del sport her i området. Jamen, der er jo en masse vandaktiviteter, kajak. Nogle af klubberne bruger det til at lave instruktioner fra vandski, andre motorleje på vandet. Og så er der jo zumba og pilates og yoga og masse volleyball. Så der er både hold, man kan tilmelde sig jo. Og så er der oplevelser, man bare går ud og laver for eget initiativ. Hvis man skulle tilmelde sig noget herude, skal man så ind på hjemmesiden? Ja, eller på Facebook. Strandbaren Aarhus. Facebook. Der er en masse information. Helt frisk, up-to-date information. Selvfølgelig også, om der er åbent herude, om solen skinner. Nu ser det jo helt sydlandsk ud, og når vi er, så er det måske på årets varmeste dag, vi sidder og laver det her. Men der får man jo helt lyst til at have sådan et strandbar party i aften. Ja, jeg kan se, du smiler. Har du også lyst til det? Man har lyst til at holde fest, når solen skinner. Men vi er også opmærksom på naboerne inde i Klintegården og i Lighthouse, at det er jo ikke et party area. Altså, der, vi laver ikke fester herude. Vi laver, det er lounge, det er chill out, det er sådan, man kan tage sine unger med, og man kan hænge ud, man kan se på alle de glade mennesker, der er herude, man kan hygge sig, man kan hænge ud. Så det er et chill out sted, beach lounge. Og så tror jeg, at der kommer nogle folk herude, når solen skinner, så var dagen jo lidt længere.